Halløj! Det vil jeg være lang tid siden. Sådan er det, når man kun får kit hver 3. måned. Men augustkittet er netop landet på mit bord. Og jeg har egentlig sådan flere gange i løbet af i dag haft lyst til at begynde at arbejde med det. Men jeg tænkte, Sabrina, nu skyder du den her film, og så kan du gå i gang med at lege med den. For jeg synes virkelig, at augustkittet er nok et af de kit, jeg har været allermest vild med. Jeg har set præsentationen, jeg har overhovedet ikke rørt ved det, så jeg aner ikke, hvad der gemmer sig i det. Jeg tager som altid lige det væk, der ikke har noget med kittet at gøre, men som er faste bestillinger, eller som er forudbestillinger, eller ekstra bestillinger, tror jeg, det bliver kaldt inde i PTW-gruppen. Og jeg pakker lige pyntet væk, selvom jeg synes, det er helt vildt spændende at se pyntet. Især fordi det den her måned rammer fuldstændig spot on for mig. Det første ark her, det har Anja kaldt frimærke collage. Og jeg vil sige, hvis jeg sådan lige støver lidt væk, så mit skrabværelse hen over sommeren, det er bare sådan bygget sig op. Så jeg har lige gjort sådan her med alt mit rod. Så omkring, hvis I tager herfra, og så går 10 cm ud, så er der bare sådan en skråning af ting, der bare ikke er blevet lagt på plads. Det satser vi på, det kommer på et tidspunkt. Nå, tilbage til papirerne. Der er det her ark, som er en masse frimærker, der er lavet som collage. Der er lidt danske ind imellem, og så er der selvfølgelig nogle, det ved jeg ikke, nogle engelske tekster er der i hvert fald. Der er måske også lidt noget andet rundt omkring. Bagsiden har sådan en lidt støvet, dyb, rødbrun måske. Der er sådan lige de her postmærker, og ellers er der sådan nogle collager. Og jeg prøver lige at se. Vi prøver lige at se, om vi kan få det her lagt op. Så er der det næste ark her, som er forsider af frankerede svarkuverter, og det er også det, Anja hun har kaldt den for, en frankeret svarkuvert. Bagsiden har en lækker dyb blå, og så med en eller anden form for collage hernede med lidt forskelligt. Så er der et helt ark her med danske frimærker. Tror jeg faktisk, der er tale om. Frimærke nostalgi. Og jeg vil faktisk sige, når jeg lige har vist kittet her, så skal jeg så se noget sjovt, noget jeg har købt for. Jeg har købt en hel del inden kittet, og så tror jeg faktisk lige op til kittet, der købte jeg noget mere. Det skal I lige se bagefter. Bagsiden er en masse kuverter, som ligesom er sat op mod hinanden, så det faktisk danner et grafisk mønster. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Så er der det her, som er sådan mere globalt. Der er noget verdenskort på, og der er nogle store frimærker og noget kompas og så videre. Og bagsiden er sådan collage. Ej, lim. Det må jeg undskylde. Jeg er helt ude af træning. Det næste ark her, det er sådan den der amerikanske airmail kant, borderkant. Bagsiden minder faktisk lidt om den røde, der var bare i en blå farve. Og det her ark er måske lidt vildt, men jeg synes faktisk, det er mega fedt. Jeg er helt vild med, at de her airmail striber, de sådan er med. Også for mig er det sådan det grafiske islet i forsiderne i det her kit. Bagsiden er sådan lidt mere slidt og råt, men også med nogle af de her fragtelementer. Og det sidste ark karton, det er også sådan lidt noget collage noget. Og det er bagsiden også. Så skal vi se.
Jo, det kan vist godt gå, det der. Så er der pyntet. Der er selvfølgelig et brev fra Anja af, hvor hun lige skriver lidt om, hvad kittet indeholder, hvad hashtag der er gode at bruge, og så er der nogle skitser. Så er der et lille, nej, det er faktisk ikke lille, sådan cirka lidt større end A5 ark kork. Så er der nogle fede rub-ons med de her altså frankeringsstempler og så videre. Og der er 2 ark i. Jeg er pjattet med den her. Det er faktisk den, jeg har gået og ventet på, at jeg kunne få lov til at arbejde med. Der kan I se den anden side. Så er der det her. Det er en dice fra PTW's eget design. Og der har man ligesom kanten her, som minder om den yderste kant, på et frimærke. Og indeni, der er der så en ramme, som skærer stort tillykke ud. Jeg synes simpelthen, den tror jeg bliver rigtig fed at arbejde med. Det her, det er kittet. Altså, hvad kan man sige, basiskittet. Så gør jeg jo det, at jeg fast får 4 basisvarer fra PTW's eget design, som er matchet ind med farverne i kittet. Der er en skøn, lidt duset rød, mørk duset rød. Der er en blå, som jeg faktisk synes ligger så rigtig meget op af den der mail blå. Den røde her, den er lidt mere duset. Så er der en lysebrun og en lidt mere mørkebrun, men uden den er mørkebrun. Den vil nok mere ramme noget okker mellembrun-ish. Jeg køber altid basiskarton. Især fordi jeg laver layout, så tit og ofte så har jeg brug for, at jeg kan få noget tonet ned, eller jeg kan bruge det til at lave bogstaver med, som passer til kittet. Gør vi med dem? Kan vi lægge dem her ind under? Dut. Så har det været, jeg har været hoppet på 2 forudbestillinger i den her måned. Ikke, det er overhovedet ikke noget stort og voldsomt. Men Gummi-appen, de udkom med en cykel i juni måned. Man ser sådan forfra, og den synes jeg var rigtig sød. Og som en goodie, så fik jeg en lille kuffert med. Og så PTW, de havde sådan et ekstra salg med deres papir fra juli måned af. Og det var bølger og ikke strandtema, mere bølgetema eller havtema måske. Og jeg elsker de her turkise farver, så jeg gik efter dem, der sådan var lidt rolige i udtrykket eller lidt grafiske. Jeg elsker det der ark. Og tit og ofte så nøjes jeg ikke bare med at købe et ark, fordi jeg savner nogle af tonerne i et modspil. Så. Men jeg har sådan det her op sammen med det der, det synes jeg faktisk godt, det kunne noget vældigt. Eller man kunne gå ind og fange den lys med nogle af tonerne, måske hernede fra. Så det var jo ikke voldsomt meget, men det er mega dejligt at få lidt nyt kreativt. Det har virkelig stået stille her hen over sommeren. Jeg er faktisk næsten sådan, så jeg har været helt nervøs for, kommer jeg nogensinde i gang igen? Bare rolig, jeg sælger ikke mine ting en gang mere. Det har jeg gjort, det gør jeg ikke igen. Hvis jeg lige pludselig mister min mojo, så kommer de i en flyttekasse, og så bliver det sat ud på et lager eller sådan et eller andet. Men jeg har haft svært ved at komme i gang igen med noget. Heldigvis så har jeg haft 3 kortbestillinger, som lige har gjort, at jeg er kommet en lille smule i gang igen. Jeg forsøger at tage lidt flere billeder, så jeg kan lave nogle layouts. Det er jo det, mit hjerte det bare brænder 100% for. Jeg synes også, det her kit, det har sat skub i nogle tanker om at komme i gang med nogle layouts igen.
jeg skulle lige vise jer en ting. Og nu rejser jeg mig lige op, og så snakker jeg først, når jeg kommer tilbage. Så I hænger lige på. Fordi for cirka, ja, det ved jeg ikke, 2,5 eller 3 måneder siden, der var jeg på et loppemarked, og så jeg, der stod en kasse, der nok var sådan en reolbutik, hvor at man kunne købe frimærker. Og det skal siges, det her det er faktisk kun halvdelen af de frimærker, jeg købte. Den anden halvdel, vi splejsede, mig og en veninde. Vi splejsede om det dobbelte af, hvad der var i det her. Og jeg har så sorteret det efterfølgende. Det er jo bare at sætte en god film på, og så ellers i gang. Det er primært danske frimærker. Der er også en lille smule. Jeg synes, det er så fedt med sådan en frimærke, som det dernede, hvor der bare er en masse farver på, eller her, hvor du også får nogle kontrastfarver. Og det synes jeg bare var sådan. Det var faktisk lidt sjovt, at så kommer Anja med et frimærkekit nu her i august. Og så har jeg egentlig sådan fået det, at jeg holder lidt øje med det, når jeg går på loppemarkeder, fordi jeg synes, det er fedt at få det ind på sine layouts eller kort. Det er mega godt til at skabe struktur eller tekstur på sine projekter, og det er hamrende billigt og få fat på. Altså her, der er der jo frimærker for en 5'er. Så jeg går sådan lidt og holder øje med det, og jeg har som krav, at de skal ligesom være, og det har jeg fundet, det hedder, de skal være vasket. Det vil sige, at de skal ligesom være pillet af den der kuvert, de har siddet på. Så det købte jeg for 2,5-3 måneder siden, eller sådan noget. Over i rodet. Så var jeg på bagagerumsmarkedet i Viborg. Ja. Jeg skal ikke til at være frimærkesamler, det er slet ikke det. Men prøv lige at se det her. Altså, prøv lige at se, hvor tæt pakket det bare ligger. Og den her stang, den gav jeg en 10'er for. Og der er vildt mange fede stempler. Jeg er helt vild med, også når man er heldig at finde nogle, hvor de sådan stadigvæk hænger sammen. Og det, der var frygteligt, det er faktisk, at det her krearum, det har bare stået stille. Så jeg har faktisk bare låset mine ting ind. Og så har jeg bare kigget til den anden side. Så jeg har ikke engang haft åben for den her endnu. Jeg ved heller ikke lige, om jeg kan gøre det sådan i et hurtigt tag. Jeg kan lige prøve at se. Ja, det kunne jeg måske godt. Undskyld, det larmer helt vildt kamera nu. Sorry. Skal jeg bare lige få det? Der var det. Men prøv lige at se en stak frimærker her. Altså, er det ikke... Prøv at se sådan et fedt gult frimærke, der bare... Eller sådan rødt grafisk. Altså, få det på noget... hvad hedder det? Mixed media, eller... prøv at se alle de her fede farver. Så jeg går faktisk sådan lidt og holder øje med det en gang imellem. Om der er nogle fede farver. Queen Elizabeth. Hvis man er ude at rejse. Altså få sådan et... en globus på. Altså jeg synes bare, det er sjovt. Jeg synes virkelig, det er sjovt. Så nu skal jeg jo så sætte endnu en god film på. så jeg kan få sorteret dem her. Jeg ved ikke, om jeg får dem sorteret. Det får vi at se.
Men hold øje med sådan nogle ting her på loppemarkedet. Sådan, de kan virkelig fås for nærmest ingen penge, og man kan sagtens gå rigtig, rigtig mange om sådan en kasse her sammen. Så har man altså fede frimærker til meget, meget lang tid. Så, det var augustkittet. Kan I hygge jer? Tak fordi I kigger med. Hvis ikke du abonnerer på kanalen, så må du helt vildt gerne det. Det kan også godt være, at det bliver sådan et ret tiltrængt spark for mig til at kan komme lidt i gang igen. Kan I hygge jer? Kan I passe på jer selv og passe på hinanden? Hej!